Ja, hvad er det egentlig, vi har været i gang med at undersøge? Jeg tror i hvert fald, jeg vil starte med at kvittere, ligesom Hans gjorde, for deltagelsen rundt om på universitet og i det ganske land. For vi har ikke kunne undersøge det her uden den bistand, vi har fået fra forskere og administrative ansatte på universiteterne. Fordi for at kunne vurdere effekten, så skal vi vide noget om, hvem har egentlig deltaget, og hvad har de lavet, osv. osv. Men det, vi ligesom satte os for, var at svare på, hvad er det egentlig for effekt, rammeprogrammerne har haft for Danmark. Og for at svare på det, har vi ligesom arbejdet med fire overordnede undersøgelsespørgsmål. Jamen, vi har haft virksomhedsdeltagere. Hvad har det egentlig betydet for dem at være med i de her rammeprogrammer? De enkelte forskere, der er med, hvad har det betydet for dem? Kan vi sige noget om sådan en samlet effekt på forskningens impact i Danmark? Og så til sidst, jamen, hvad er det, institutionerne har oplevet af effekter? Så jeg vil lige gennemgå ganske kort, hvad det er, hvordan vi er gået til den opgave. Jeg vil ikke komme med nogen resultater, fordi så vil jeg tage vinden fuldstændig fra de oplægsholdere, vi har inviteret til at komme og fortælle om resultaterne og analysen senere. Så det er min lidt utaknemmelige opgave at skulle prøve at lave et underholdende indlæg om metode alene. Jeg skal gøre mit bedste. Men effekt for deltagende virksomheder. Der var vores udgangspunkt, at vi vidste, at omkring 400 virksomheder havde deltaget i FP6, og omkring 800, lidt mindre end 800, havde deltaget i FP7. Og vi kendte deres navn. Men det er jo ikke rigtig tilstrækkeligt. Så vi har så været nødt til at finde ud af, jamen, vi skal bruge de økonomiske nøgletal for de her virksomheder. Fordi hvis vi ved det, så kan vi da begynde at se på, eksisterer de stadigvæk, eller er de gået konkurs? Har de fået flere ansatte? Er de blevet mere produktive? Sælger de mere på det europæiske marked? Sådan nogle ting, som vi gerne vil se rammeprogrammerne være med til at bidrage til. Det lykkedes at få identificeret virksomhederne, og det trick, vi så gør, det er at sige, jamen, der er omkring 300.000 virksomheder i Danmark. De her 1.200 virksomheder, de udgør ikke en ret stor del. Det må være muligt at finde en statistisk tvilling. Så vi gør sådan lidt, at vi prøver statistisk set at lave sådan en form for et medicinsk forsøg. Vi har dem, der har været deltaget i rammeprogrammet, og så har vi dem, der ligner dem næsten til punkt og prikke i en kontrolgruppe. De har altså ikke fået nogen intervention. Så må vi kunne se, hvis der er forskel mellem de to grupper, så kan vi tilskrive det rammeprogrammet. Og der er sikkert nogle af jer, der har indsigt nok til at vide, at så simpelt er det ikke, men det er i hvert fald den grundlæggende idé. Det har vi så gjort. Resten af Europa eller hele verden, bliver du mere produktiv, øger du antallet af medarbejdere. Det er nogle af de effekter, vi gerne vil se rammeprogrammerne bidrage til. Og det skulle gerne lige være lidt suspension til Hanne, som kommer på senere og fortæller, hvad vi så fandt ud af. Så tænkte vi, det kan vi også gøre med forskerne. Vi kan simpelthen finde ud af, de forskere, der har været med, der må vi kunne finde en kollega, som laver stort set det samme, og ligner måske ikke sådan udseendemæssigt, men i hvert fald nok til, at vi så kan sige, jamen er det egentlig karrierefremmende at være med i Horizon? Det ville vi gerne se, om der var sådan en effekt. Der var vores udfordring så, at der kendte vi ikke alle deltagerne, vi kendte bare projektkoordinatorerne. Og dem er der altså ikke mange af i forhold til, hvor mange der i virkeligheden deltager i projekterne. Så det var der, vi begyndte at genere mange af jer ude i jeres hverdag. Fordi vi måtte så gå ud til projektkoordinatoren og spørge, hvem har egentlig deltaget i det projekt hos dig? Så kunne vi få navnet på de forskere, der har været. Så kunne vi så slå op i vores databaser. Hvad har de egentlig publiceret, de her folk?
Og så kunne vi gå ud og spørge dem, vi har fået navn på. Alt det her, du har publiceret i den her periode, hvor RAM-programmerne har gået, er der noget af det, der er finansieret af de her RAM-programmer? Og så har vi så fået en database med det, der er med hvem projektdeltagerne er, hvad de har lavet, og så vil vi i gang. Så nu havde vi grundlaget. Men udfordringen er jo, at vi ved jo, hvem I forskere er per navn. Det er bare så pokkers irriterende at bo i Danmark og skulle matche folk på navn ind i et register, der så giver oplysninger, fordi der er for mange Hansener, der er for mange Andersener. Så det der med at koble ind og så finde ud af, hvad er det egentlig for oplysninger, Danmarks Statistik har om de enkelte mennesker, som kan sige noget om deres karriereforløb. Det var altså, det var en pokkersvær øvelse. Vi kunne ligesom genfinde halvdelen, hvor vi sagde, det, der er vi ret sikre på, at det er den rigtige person, vi har fundet her. Så da vi begyndte at dykke ned i Danmarks Statistiks Register, så fandt vi ud af, jamen, sådan noget med at finde ud af, om man er adjunkt eller lektor, eller ude i den private sektor, hvad det er for stillinger, man egentlig har. Det ved Danmarks Statistik grundlæggende ikke ret meget om. Så de stillingsbetegnelser, vi havde der, de var simpelthen for grove til, at vi sådan kunne fange dynamikken i den her population. Så jeg tror, hvis der er noget, der sådan har været en fiasko i den her proces, så er det at få svaret på det her spørgsmål, desværre. Det var simpelthen ikke muligt for os på det foreliggende grundlag. Og det skyldes jo også til dels, som I kan se heroppe, at godt nok identificerer vi 4.500 projektdeltagere, men det er jo alene på baggrund af, at 40% af projektkoordinatorerne har svaret. Så vi har jo lidt en udfordring med at få identificeret, hvem er det egentlig, der deltager, og hvad er det så, der kommer ud af det. Men altså, noget af det, vi ligesom har kunnet så at sige, jamen dem vi så har fået data om, dem kan vi da beskrive, og det ligger i det faktark, I har fået udleveret. Der ligger lidt flere detaljer, end jeg har taget med her, men altså, vi kan jo se, at 80% af universitetsansatte, det er primært mænd, og dem, der er ansat på universiteterne, der er det primært mænd i sådan 30-årsalderen. Ude i virksomhederne, der er det typisk ældre, men stadig mænd. 20% af dem er PhD-studerende, og når man sammenligner de her deltagere med alle ansatte på universiteterne, så er der en væsentlig større andel, der er udlændinge. Så det er vel et mønster med, at man rekrutterer folk ind andre steder fra, ansætter på universiteterne med en bevilling fra et af RAM-programmerne. Så det bliver der ikke så meget mere fokus på i dag. Vi hopper over til et andet sted, hvor vi har fået nogle ret spændende resultater, synes vi. Og det skal Jesper Schneider have fornøjelsen af at komme med senere. Men vi har også spurgt, er det sådan, at publicerede artikler, der er finansieret af RAM-programmerne, citeres oftere end andre programmer? Så det er sådan en måde at se på, hvilken impact forskningen har. Det var det, jeg kom i gang med at fortælle lige før. De der 4.500 deltagere er blevet bedt om at sige, jamen det er de her artikler, jeg har udgivet i det her projekt. Med det har vi så identificeret omkring 2.000 artikler i FP6 og 3.500 i FP7. Og så begynder vi så at se på, jamen, hvad er citationsscoren egentlig, og hvor mange opnår sådan det her prædikat at være en højt citeret artikel. Vi kan ikke på samme måde sige, at der er en kontrafaktisk situation, hvor de ikke har fået det her finansiering og havde udgivet noget forskning alligevel. Så vi laver et andet trick. Vi siger, vi vil benchmark det her. Får man lige så meget impact for pengene i Horizon og RAM-programmerne, som man gør ved det frie forskningsråd og Danmarks Grundforskningsfond. Og vi sammenligner selvfølgelig også med sådan Danmark generelt set. Det glæder mig til, at du skal præsentere, Jesper. Så det sidste, vi har gjort, det er at se på, jamen, hvad er det for en effekt, de deltagende institutioner egentlig tilskriver RAM-programmerne. Der kan vi ikke ligesom gå ind og finde nogle objektive facts. Der er vi nødt til at spørge til, hvad vurderingen er. Så vi har sendt spørgeskemaer ud til små
200 personer i ledelseslagene ved de højere læreanstalter, GCS-institutterne og de deltagende virksomheder. Og så bedt dem om at score, hvor vigtige forskellige effekter af ramprogrammerne er. Og det kan jeg alle sammen genfinde i rapporten. Det er heller ikke noget, vi vil gå så meget ind i dag, er det vel, Melanie? Med det sagt, så tror jeg, at jeg har brugt den tid, jeg havde. Tak til jer. Ja. Og Og inden vi begynder at præsentere resultaterne, er der nogen, der sidder og brænder inde med et spørgsmål til Katrine eller til Andreas? Ja, Anna Belinda. Det kommer ja, det kommer senere, men spørgsmål. Det man typisk gør er at se på, om det ligger i top 10%, så det er sådan en relativ scoring inden for ens felt. Så det er sådan det korte svar, som Jesper kan udnytte eller uddybe senere. Og spørgsmålet var, hvad vi anser som en høj score, men den gemmer vi lige et øjeblik.